Jamen, Kalaset, det er os. Vi er et band og har spillet sammen længe efterhånden. Og vi tror på, at vi virkelig kan noget med vores musik og nå ud til folk. Vi vil gerne skrive tekster, der rammer folk. Vi vil gerne lave musik, som folk kan græde til at danse til. Og det var vores drøm med det her, det er bare at nå så langt ud som muligt og ramme så mange folk, der gerne vil nås med den her musik. Jamen, Kalaset er mine gode venner, som jeg har spillet med i 6 år nu. Og som vi har bare haft en mild rejse, og det er vildt, vi sidder her nu. Det er sådan helt underligt, men ja, et musikkollektiv, der elsker at spille og lave musik. Jamen, det startede på en måde meget uskyldigt, vores samspil. Men jeg tror fra starten af var der hele tiden et form for lille håb eller lille drøm. Der var i hvert fald en gnist fra starten af, som jeg tror, der har været en af grundene til, at vi har varet ved helt til i dag. Fordi vi alle sammen fra starten af stadigvæk har haft en lille drøm om at nå hertil. Vi kender hinanden rigtig, rigtig godt. Vi har boet sammen, og det er noget, man bliver virkelig sammentømret. Jeg skal også huske, det er coronatiden, vi gjorde det. Altså, vi havde ingen andre steder at tage hen. Altså, det var der, vi var. Så vi havde bare hinanden. Så derfor lærer man også hinanden at kende på en måde, som jeg tror, vi ikke altid tænker så meget over, vi kender hinanden på. Det er meget et familiært billede, så jeg tror, vi, uden at folk behøver at sige det, næsten altid kan mærke, hvordan folk har det. Jeg håber, vores musik kan måske være et sprog til at snakke om eller udtrykke de ting, som måske har været svært at sætte ord på. Det er i hvert fald måden, jeg skriver på, er meget, den er meget præcis. Den er meget tydelig. Altså, ordene er virkelig valgt meget ud, fordi jeg ikke snakker særlig godt. Så det er en måde ligesom at udtrykke en bestemt følelse. Og jeg tror på, at hvis jeg udtrykker min følelse præcis, så er der måske nogen, der også har den et andet sted og kan læse sig ind i den. Så jeg håber, folk føler sig set i det. Jeg tror, vi kan skubbe til hinanden på den gode måde. Presse hinanden til noget lidt større, end vi kunne være, hvis vi stod alene derude. Vi kommer alle sammen og bidrager med noget til det her projekt, og jeg føler ikke, at i hvert fald jeg selv kunne stå alene ude på den danske musikscene eller de store festivaler og gøre, hvad jeg gør, hvis det ikke var med de her i ryggen. Det føles godt at blive offentliggjort til grøn. Jeg tror, at vi tager røven på rigtig mange mennesker. Jeg tror, at der er mange, der ikke forventer, at vi kommer og spiller der. Når man ser de andre artister, vi spiller sammen med. Vi er måske lidt en underdog, men det tror jeg, vi har det ret godt med. Vi skal ud og vise folk, hvad vi har at byde på. Og når vi åbner festivalen, så kommer vi også til at gøre det med et knæspark. Og vi skal bare markere os og vise, at vi godt kan spille for grøn. Og bevise over for folk, men også over for os selv, at der er vi. Og vi glæder os til at vise dem derude. Jeg håber, vi går fra grøn med en oplevelse af, at vi er kommet og leveret det, som vi gerne vil levere. Vi kommer sgu lidt for at prøve at overraske folk, og det håber jeg på lykkes.